mine veninderne. Og vi laver en vinbulseterning. Og den første er Tutti Frutti. Og hvad med? Stinken sukker? Nej. Jo, det var der stinken sukker. Nej. Tutti Frutti og stinken sukker. Nå, ja, okay. Og godt, nu vil jeg så tage biden. I kan se den. Min har mest farver, og Nellas har nærmest ikke nogen. Det er min. Den er det her, glad. Den er glad. Okay, 3. Nej, stop. Vi har også vand. Ja. Okay, 3, 2. Nå, må det ikke råbe. Ups. 3, 2, 1. Ej, jeg tager det. Kom nu. 3, 2, 1. Hvad fik du? Min er god. Ja. Så er det jo 2 spillet ud i vandet. For helvede, jeg fik stinkte sukker. Og næste? Det er lime eller nyslået græs. Det er lime eller nu er det vi så før. 3, 2, 1. Jeg har fået arme. Smagte den godt? Nej. Okay. Jeg har tabt indtil videre, nemlig. Det næste, det er det? Bræk? Nej. Nej. Jo, det er bræk eller fersken. Eller fersken. Jeg har faktisk 2, 1. Jeg er ude, jeg kan ikke. Nå, jeg kunne desværre ikke den der. Nana har spillet en ud. Nej. Ej. Du skal lige sætte den i gang. Det har jeg gjort. Ej, den kan virkelig ikke med. Det næste er... Vi tog ikke en vuggen. Nej, de er det samme. Nej, det er det ikke, det er det. Jo, det er. Det. Ja, vi har lige lavet om, at Nana starter med at spise alle sine, og så spiser alle mine til sidst. Okay? Første, det er vist... Den ser jo meget underlig ud. Prøv at se. Prøv at se. Den er meget lyset. Det er råd æg eller karamelpopcorn. Karamelpopcorn. Det er utroligt godt. Gør det. Og Nana kunne ikke spise den. Ja. Og den næste. Det er... Se det, hvad det er. Muggenost eller karamelpopcorn. Nej, det gider jeg ikke. Muggen. Har du fået karamelpopcorn? Nej, det smager godt. Okay, du mangler en. Du må gerne pille den ud, hvis du ikke kan lide den. Ej, du har slet ikke taget noget vand, Nana. Det stinker allerede. Det er godt. Det er bussemand eller saftig pære. Bussemand eller saftig pære. Nana har allerede spist den. Okay, så mig. Det her, det er... Kan jeg ikke? Jeg vil lige se lige, hvad det er. Det er... Rund æg eller kram. Ej, den her, den kan jeg altså. Den tager ikke. Den næste kan jeg desværre heller ikke. Den sidste, den skal du. Ja, den tager jeg. Den skal du se. Jeg lever lige. Det er bussemand. Den har hun også spist. Nu vil vi se færdig. Nå, Nej. Okay.